Hej Tine. Det er endelig lykkedes at finde et program, der faktisk kan optage. Så det her det er videobesvarelsen fra gruppen Mike og Stuart. Og til at starte med, der vil jeg kort komme ind på følgende: den økonomiske vækst, inflation, den offentlige saldo, betalingsbalancen, offentlig gæld og BNP. Herefter vil jeg forklare, hvilke lande der er hårdest ramt, og hvilke der har de lyseste fremtidsudsigter. Så først så vil vi lige kigge hurtigt på nogle af de tal, vi så har fået i vores Excel-ark. Først så har vi vores BNP for landene Danmark, Tyskland, Norge og USA. Og her kan man sådan kort se, at sådan igennem fra 2006 til 2014, hvordan landenes BNP nu er gået. Og Danmarks BNP den har været helt nede på minus 5,7, som vi ser her. Og så er den nu kommet op på omkring 1,5, som er en okay BNP for et land. Og Tyskland har haft lidt samme problem, at i 2009 havde de også en BNP på minus 5,1, og nu ligger deres på 1,7. Og Norge har haft lidt det samme, dog ikke så stor ændring. Og USA har også haft en BNP, der minder lidt om det, der har været nede på minus 2,5, og nu ligger på 2,8. Det næste vi så har, det er arbejdsløsheden. Og det her, der fortæller os lidt om arbejdsløsraten i procent af arbejdsstyrken. Og først så kan vi se, at Danmarks arbejdsløshed stort set kun er gået opad, at i 2006, 2007, 2008 havde vi en arbejdsløshedsprocent på lige under de 4. Her efter krisen var begyndt, den begyndte cirka i 2007-2008, så kunne man se, at vores arbejdsløshed kom op på omkring de 6, og så næsten lige under de 8, og så faldt den så ned lige under de 7 igen i 2014. I Tyskland kunne man så se, at det er sådan lidt det stik modsat, der faktisk skete for dem, at de startede rigtig, rigtig højt i 2006, og herefter er det bare gået ned og ned og ned, og nu ligger de på cirka 5,2%. I Norge har de opretholdt sin lave arbejdsløshed, som er lagt på cirka omkring sådan de 3,5, og i 2014 ligger det på 3,5. USA har haft lidt det samme som Danmark, hvor de har startet rimelig lavt, og så er de så kommet op, og så er lagt på de lidt højere tal, som i dette tilfælde ligger på cirka 9%, og de er så faldet ned på omkring 6,4, som faktisk er en lavere arbejdsløshed end Danmark. Det næste vi så har, det er inflation, og det fortæller sådan en procentvise ændring i inflationen. Under krisen var Danmarks inflation alt for høj, men den ligger på et stabilt niveau nu. Og Tyskland, de har haft lidt det samme problem, dog har deres inflation ikke været lige så høj som Danmarks på nogle punkter. Og så har vi Norges inflation har lagt rimelig stabil, men den har dog lidt det samme som Danmark, med at den nogle gange lige springer op, som for eksempel her i 2008, hvor den kommer helt op på 3,8. Og så er der USA's inflation under krisen, den var meget ustabil, og til tider var den rigtig, rigtig høj, som vi ser her, hvor den også var oppe på omkring de 3,8, som er lidt magen til Tysklands, som er magen til Holland, eller Norges, undskyld. Det næste vi så har, det er betalingsbalancen, og det er betalingsbalancen procent af BNP. Og her kan vi se, at Danmarks betalingsbalance, den er overraskende lav. Men man kan godt se, at før krisen, der havde vi en meget, meget lav betalingsbalance, som nu er steget, og nu ligger på omkring de 6. Tyskland, de har haft generelt bare en højere betalingsbalance, end vi har. Og det kan man så se her, den faktisk startede på 6,3 før krisen, og ligger på omkring de 7,3. Norge har så et rigtig stort overskud på betalingsbalancen, som er helt over på omkring de 16%, som er meget højere end henholdsvis Danmark og Tyskland. Og så til sidst så er der USA's betalingsbalance. Den er generelt bare ekstremt dårlig, hvor man kan se, at de har haft et underskud i alle årene. Og det viser, at de havde et meget stort underskud i 2006, og det er så faldet, som nu ligger kun på minus 22%. Det næste vi så kommer til er den offentlige saldo. Den offentlige saldo udregnet i procent af BNP.
Og her kan vi så se, at Danmarks saldo, offentlige saldo ligger, før krisen ligger den på et okay niveau, på cirka omkring de 5. Og under krisen kan man se, at den røg ned på et negativt tal, som er ved at forbedre sig lidt, men som desværre havde lidt modgang i 2013-2014. Tysklands offentlige saldo, den har ikke haft så store nogle spring som den danske, men den har lagt på et negativt tal næsten alle årene, bortset fra 2012, hvor den lige kom over 0. Norges offentlige saldo har klart været den bedste af de 4, som er lagt helt over på omkring de 18. Selvom dog, at under krisen, at den faktisk faldt til omkring de sådan 11, og så helt op på nogle 13, og nu ligger den nede på omkring de 11 igen. Og så USA's offentlige saldo ser klart ud, som den har klaret det rigtig, rigtig skidt, som ligger på et -% af BNP'en, hvor den under krisen var helt oppe på 15%. Og det sidste, så har vi den offentlige gæld, hvor at vi kan se, at Danmarks tal ligger lige omkring de 30 og hopper op til omkring de 40 under krisen, og nu ligger på omkring de 45. Tysklands offentlige gæld i procent af BNP ligger på omkring de 60 og kommer helt op på omkring de 80 under krisen, og er nu faldet en smule igen. Norges offentlige gæld var i starten rigtig, rigtig høj, men den faldt så under krisen, som vi synes er lidt mærkeligt, at de faktisk får en bedre offentlig gæld under krisen, som nu ligger på omkring de 29. USA er altså gået lidt det stik modsatte af Norge, der er startet på et ikke alt for godt niveau, men så er gået op til at blive endnu værre i 2013, hvor den ligger på over 100% af USA's BNP. Det næste vi så skal komme med, det er at forklare, hvilke lande der er hårdest ramt, og hvilke der har de lyseste fremtidsudsigter. Det land, som vi egentlig synes har gjort det værst, alt i alt, er USA. Danmark har på visse punkter gjort det lige så slemt, eller måske endda værre end USA, men da USA er en lidt større spiller på det internationale marked, og har flere problemer med deres økonomi, end Danmark har. Og nu vil jeg så komme ind på nogle af de grunde til, hvorfor USA er hårdest ramt. USA har en negativ BNP i år 2008-2009, da de befinder sig på en negativ værdi, som også bliver kaldt for recession, eftersom det er under 0. Og det næste, det er så, at de har en rigtig, rigtig høj arbejdsløshed, USA, der på visse tidspunkter kommer til at ligge lige under de 10, som vi ser her, og det er ikke alt for godt for et land at have en arbejdsløshed på næsten 10%. USA havde også i 2009 en inflation på -0,3, som faktisk kaldes for en deflation. Og det er, hvor priserne de falder, og valutaens værdi den øges. Og det der er ikke særlig godt for et land. Og det næste vi så har, det er, at USA har haft en negativ betalingsbalance i alle årene, som vi ser her. Og det skyldes, at de formår egentlig at få et underskud på deres betalingsbalance. Det næste vi så kommer til, det er den offentlige saldo, som vi har her. Og den viser, at de har haft et rigtig, rigtig lav offentlig saldo, hvor den i visse tidspunkter under krisen kom helt ned under de 10%, eller kom ned under eller kom over -10%, vil det så hedde. Og det der er ikke særlig godt. Og det sidste vi har, det er så, at USA's offentlige gæld, den kan man så se, den er steget, og det er ikke godt for et land at have så høj en gæld af deres BNP. Og det kan man så se, at det lige stille bare er vokset og vokset og vokset. Det sidste jeg så vil komme ind på, det er hvilket land der så har der ser ud som at have de bedste fremtidsmuligheder. Og det vi synes, det er, at det står lidt usikkert mellem Tyskland og Norge, da begge lande ligger sådan lidt op til, at der kan ske fremskridt. Men det man så måske kunne argumentere for Tyskland, det er, at lige nu står det ikke så godt for Tyskland, som det gør for Norge, og derfor har de klart bedre mulighed for at forbedre sig, og der er mulighederne for, at de kan det. Og man kan måske også sige, at USA også kan være med til det her, fordi eftersom det står så slemt for dem, så er der også klart mulighed for, at der er stor forbedring. Og for eksempel, hvis man kigger på deres BNP, så ligger den på hele 2,8,
Og det er meget bedre i sammenligning med de andre lande. Og så har de en ekstremt god vækst. Det negative så ved det, at de ikke måske har så god fremtidsmuligheder, det er, at deres gæld, den stiger. Og det er ikke særlig godt for USA. Og det var så det, vi havde at byde på. Og vi håber, du kunne bruge det til noget. Ja, hej hej.